tager du så den og bærer den ind nu. Ja. Så, ja. Hvad er nu det for noget, Thomas? Jamen det her, det er et forsøg på at lave en kløpind, en kløklods til vores næsehorn. Sådan så de kan få klø og krasse sig i løbet af vinteren også, hvor de går inden i 20-22 timer i træk. Så der er, det skulle gerne stå fast. Men det er så også meningen, at de kunne mere eller mindre kravle op over den og få kløet sig på maven og ind under benene. Og ja, det er så fordi, de kan næsten få hele kroppen ind over, fordi den har en lidt sjov fæson som kløpind, synes jeg. Jamen, tanken er jo, at de skal kunne mave sig op over den så meget, som de har lyst til fra forskellige vinkler. Så derover skulle der ikke være nogle skarpe hjørner, som de kunne skrave hul på sig og stå og ødelægge sig på. Det er bare egentlig lidt ideen, at der skulle være sådan lidt, ikke så nem at skubbe på, men alligevel behageligt at kravle op over. Hvor meget vejer den? 1300-1400 kilo. Og hvor meget vejer et næsehorn? De er tungere, det er de. De vejer op til 2000 kilo hunderne. Men er det så ikke for a piece of cake at vælte sådan en der for den? Nej, altså, jeg tror ikke på, at de kan vælte den. De kan ikke få under den, men de kan muligvis skubbe rundt på den. Det skal vi så se, hvor meget friktion der er, men der må vi rykke den på plads igen. Den her skal ind til hunderne. Hvad så med Otzi? Hvis det her det bliver en succes, så laver vi en mere. Vi har gemt tegningerne. Det kan være, at du bliver helt arbejdsløs, Thomas, med kløning nu. Jeg finder på noget andet at lave så. Jeg skal nok få månedholdt ind i stallen. Udmærket betonklods, men dyrepasserkløning står stadigvæk øverst på listen. Yngste i flokken snupper lige chancen, mens de ældre hunder er optaget anden steds. Så Mia, hun ikke går glip af sin morgenkløning, hva'? Nej, nu har hun lige chancen nu. De gamle de er optaget af den nye ting, så har hun chancen for at snige sig hen. Ellers nu bliver hun også skubbet væk. Hun er ikke stor nok til at have første valg. Nå, så vil de kløs. Ja, så er det de stærkeste, der kommer til. Ja. Der er alligevel en hierarki der, hva'? Størrelse betyder noget. Ja. Men mere interessant er den nye kløpind, der ikke end at de blev droppet i morgenkløning. Nej, man skal jo ikke skubbe de gamle dyder væk, bare fordi der kommer sådan en ny modens til. Du skal ikke føle dig til overs. Nej. Det er meget, der kommer ind med maden, så det er jo vigtigt at holde forholdet.